Kan I se, hvad der sker lige nu? Solen skinner, så vi skal have noget sjovt nu. Se lige med. Joey, hvad skal vi? Hvad er det? Hvad er for en stor fugle? Det var sådan en stor fugle, også? Jeg ved det ikke. Vi har ikke prøvet det før. Vi har virkelig ikke plads til det her henne, så nu skal vi prøve at se. Er I spændte? Ja, hånden er over. Så har vi lige lagt en præsending ud her. Sådan som under. Jamen, det er fordi, den er gammel. Det er nogle larver, må det være, der har lavet under de andre år. Vi skal også have købt noget andet så til næste år. Nu må vi se. Nej, jeg tror, jeg har noget. Du tror, du har noget? Ja. Ja? Nå, nu har vi lige prøvet at stille den op. Er det rigtigt, eller lægge den op? Så den fylder cirka så meget her. Kan I se det? Så den er dejligt stor i forhold til vores fra sidste år. Så den er en meter større. Man kan stadig komme forbi. Det er det vigtigste. Og man kan hoppe. Ja, det må man faktisk ikke, står der. Jeg ved ikke, om vi lige skal have den lidt tilbage, eller hvad vi skal. Jeg skal lige kigge herhen, fordi at den kunne sådan set godt komme lidt længere. Denne her var. Det er meget rart, at vi lige kan kunne være her. Man må gerne svømme med os. Men hvis I lige kigger på billederne, fordi der er også noget med sådan nogle stativ, og det ved jeg ikke helt, hvor skal være hen. Så vi kigger lige. Hvad så? Jeg kan ikke lide. Jo, du kan. Du har ikke lært at prutte af mig. Jo. Nej, det kunne du helt fra du blev født af, du. Du er faktisk mega god til at prutte helt af dig selv, du. Det har jeg ikke lært dig. Jo. Du er også god til at prutte. Og du er endnu bedre. Han har kun en mormor. Okay, så. Er det onkel Reje, du taler om? Altså, vi er gået lidt i stå, fordi jeg kan ikke finde ud af det. Hvad er Regan der? Men den her, den griber det, eller hvad? Ja. Nå, er vi lige med at gå med Coco? Mm. Hvad har I taget på? Ja, du har da ikke taget isen på, har du det? Hvad er det, du har taget på? Veste! Jeres Rasmus Klump veste, ikke? De er flotte. Og du får den der is, det er smagt godt. Og jeg, hun har fået en raketis, og jeg har fået en jordbær. Og jeg har fået en fersken is. Er den lidt sur? Kan du da godt lide fersker? Fersker, jo, det kan jeg godt lide. Hun har sko på. Det har de jo alle sammen. De har forskellige sko på alle sammen. Hvad ser jeg først? Ja, det er sådan en kondisko-agtig. Se nu lige, hvad vi har fundet her. Fine, sjove, tankevækkende, finurlige, smukt dekorerede sten, som vi alle ser, når vi går gennem Rosenhaven. Stort tak til denne kreative sjæl, som skaber disse små lysglimt i hverdagen. Du er hermed udnævnt til årets Rosenhaveborger 2021 på mange vegne af Frederik Rix. Hvem er det, der laver de sten? Det er jer. Du sagde Frederik. Men det er fordi, at det, der står på vegne af Frederik og Rix. Ej, vi skal have lavet nogle flere. Det er også lang tid siden, vi har lavet nogle og lagt nogle. Skal vi det? Ej, hvor sjovt, der er nogen, der har set det. Hvad synes du? Er den godkendt? Nu er næste projekt bare at pumpe stagiskan og noget vand. Er det en god pool? Hvad sker det? Den ser sej ud, hva'? Og den er dejlig stor. Men så ved du, hvor toilettet er, min ven. Den er flot, hva'? Var det svært? Var det lidt svært, Zoe? Ja. Var det svært? Jeg synes, det var lidt svært. Det var godt, vi har en god nabo, der lige kunne hjælpe, ikke? Det her, det er til den dome, vi skal have. Det er sådan, så man kan løbe den op og ned. Når det er han passer på fingrene, ikke? Hvad ser du, skat? Det er så hyggeligt for alle. I ser vores yndlingsprogram, ikke?
De har altid elsket at se bunderøven. Coco elsker dyr i fjernsynet. Nu sidder hun og ser bunderøven. Jeg er ved at redigere YouTube-videoer. Og poolen, den er på standby indtil i morgen. Hvad så? Hej. Tak fordi I så med på den her video. Vi nåede ikke helt at få puden op i dag, men vi må se, hvornår jeg når det. Måske i morgen. Lad os se ad. Men tak fordi I så med. Husk at lige et like. Abonner os lige på en. Vi ses næste gang. Peace out.